a crazy story. Museet Kunsten i Aalborg har lånt en kunstner lidt over 500.000 kroner. Hvor er pengene? Hvor er de nu? Har I fået penge? Nej, det har vi ikke, og jeg har også været i kontakt med Jens Honings advokat, som har gjort det tydeligt, at Jens ikke betaler pengene tilbage. De kan bare komme ind. Jeg er sgu ikke ude efter en fredelig, fordragelig løsning på noget som helst. Altså. Værket er, at der mangler 500.000. The work is in fact that I have robbed them. Jens Harning has gained international recognition for his unconventional and often humorous approach to art. Hvordan fik du ideen til Take the Money and Run? Jamen, det der sker, det er, at, Mandag morgen valgte Kunstmuseet i Aalborg at sagsøge Jens Honing. Det gør de da ikke. Altså, det er simpelthen for skørt. Det er godt nok mange penge, der mangler her. Så en dårlig beslutning. Men hele mit liv har været en dårlig beslutning. Det er posthuset i Borgerne, som er en bygning, som jeg er kommet til at købe. Du er sindssyg, ja. Nej, det er slet ikke. Jeg skal prøve at tjene 800.000 i dag. Jeg snakkede med foden her 7:30, så ikke? This is not happy meeting. I have headache. Vi skifter bank. Hej. Og så tør afvikler de klienter, eller hvad? Hvorfor fanden har I ikke spurgt, at det her er et kunstværk? Det er der ingen, der har gjort. Jeg gider ikke snakke med jeres lortekanal. Der tror jeg, at han simpelthen mistede kontakt til Jens Honing. Det er ved at have varet et stykke tid, er vi enige? Jeg er bekymret for, at det i sidste ende faktisk går ud over dit eget helbred. Artistic genius or con artist. Det er jo fuldstændig latterligt idé, han har fået. Det er da ulovligt. Nej, det ved du godt, han er totalt knald i låret, ikke?